Nej, film på mig. Ja, film nu ordentligt. Hej Facebook. Jeg tager det om. Hej Facebook. Venner. Jeg har jo... stop nu. Jeg har jo Nikolaj Raptusen på besøg her. Og vi har tænkt os at lave en sjov video til jer. Haha. Jeg vil bare lige fortælle jer, at hvis man tager 2 sekunder, lad nu være. Hvis man tager det her Topform Extreme energidrik og blander med Carlsberg Sport og Zero eller Coca-Cola, så godt være det ser lidt klamt ud, men det kommer til at se sådan her ud. Og det smager simpelthen bare så godt. Den har den sådan syrlig brus, så vi vil lige have lidt mere op. Nej, vi skal prøve at bruge mit sidste mælk. Det er jo Facebook. Når jeg lige har drukket, nej, jeg tager bare en ny glas, så vil jeg prøve at blande det her og se om det virker. Ligesom med Red Bull og så med mælk, så skulle det være sådan, at Red Bullen eller energidrikken, den vil ligge hernede, og så mælken, den vil ligge i klump heroppe. Mælken vil ligge, eller energidrikken her, og mælken her. Og mælken, den ligger sådan i klumper. Og det vil jeg spise, og jeg vil vise jer det nu i denne her video så. Hvis vi lige... Vi lader lige min lille søster komme op og optage lidt. Nå, det tør hun ikke. Så vil vi vise jer en video i mellemtiden. En med mig, som jeg sådan lavede. Den kommer lige her, mens vi er i gang. Du viser den lige og skruer lidt op. Det må du gerne. Så henter jeg lige en ny glas og noget mælk. Dummer ikke. Nå, videoen kommer her. Håber I kan se den. Sluk lige på skærmen. Man kan ikke se den. Sluk på skærmen. Sluk på min skærm. Min computerskærm. Venter man det. Gå nu væk, sådan. Den slukkes om bagpå. Nej, gå nu væk. Om bagpå. Ja, bare. Hvornår gør I det? Sluk det. God timing. Den er tændt. Har I set den? Sluk. Viser du kors? Jeg kunne ikke lade være. Du kunne ikke lade være. Du tænder bare igen af mig. Bare lad være, bare sluk. Nå, nu har jeg hentet noget mælk. Og så gør vi bare sådan her. Fuck, med klam, Søren. Og så skulle det bare stå i godt og vel. Vi hælder lige lidt mere. Og så tog jeg lige en ske med. I kan sådan se her. Mælken, den er ved at blive klam.
Vi lader den lige stå i 5 minutter. 5-10 minutter. Det er så væsken. Prøv lige se her. Prøv så tyk den er. Det vil jeg drikke. Drik den, Søren. Nej, ikke nu. Vi skal vente, så ligger der sådan der og sådan der. Nå, så vil jeg vise jer den nummer. Der var vi sgu da. Den lød. Skru op for den lød. Fucking af. Skru op for den lød. Bedst nok sindssygt. Det er lige med, hvor du er. Om du er i bil eller på versus. Rig eller har penge. Ej, flere rører rundt. Flere rører rundt. Du kan mærke, hvor klamt det er. Nej, lad være. Det begynder at boble op. Drop swag. Okay, prøv lige at hælde lidt mere i. Nej, der kan faktisk være sport der. Nej. Har du ikke mere af den her? Nej, jeg har allerede drukket det. Så spildte jeg det hele. Emma, hent papiret. Ja, med noget papir. Ja, den står derovre. Vi havde noget her. Jamen, den står sådan der. Væk, Janni! Janni! Jeg kan bare mærke, hvor tykt det begynder at blive. Smager det ulækkert? Ej, du gjorde det ikke, vel? Jo, han gjorde. Ej, hvor er du klam. Søren. Smager det godt? Smager det godt, Søren? Du skal lige have lidt mere energi til. Ja, bare helt. Mere. Sådan der. Så. Shani. Ja. Du skylder mig energidrik nu. Fuck dig. Anvæltet. Nej, synes du slukker min computer. Ej, okay, skat. Sådan. Det er ved at blive godt og grundigt tykt. Klumpet. Det er ved at være godt og grundigt tykt. Her Søren, det er for mig til dig. Tak. Ja, der skal ikke. Emma, kan du ikke tage en kop med nogle glas? Hvorfor skulle jeg det? Og den her, den er til Camille. 2 sekunder. Camille. Undskyld. Man skal ikke se min monster. Det der tempel der. Det er du ikke ret god til. Jeg owner dig for vildt. Søren, prøv lige at se Søren. Prøv lige at se Søren, at han er ikke bare homoagtig. Det ligner han så nuller sit røv. Ligesom han har skrevet det på Facebook. Elsker penge. Elsker penge. Hvad havde jeg skrevet? Godt og vel som Nikolaj havde skrevet. Jeg har ikke skrevet det. Hallo Nikolaj, vi skal prøve det med Red Bull en dag. Okay, så. Jeg sagde, at vi skulle købe Red Bull, men nej. Sådan han siger. Den har jeg smagt. Den har jeg smagt. Den smager godt, og så smager den bare jeg vil drikke det nu. Jeg vil drikke det nu. For helvede, de klam læs, mand.
Det er ikke godt. Skal du have lidt sport i, eller hvad? Nej. Jo. Nej, lad være. Jo, du skal lige Nej, have lad være. Du hader det. Undskyld. De smager faktisk af øl med klumper i. Må jeg smage så? Ej, så klam er jeg ikke. Jo, det er faktisk. Jeg må smage. Så. De smager af øl. Jeg synes, det smager af øl. Det lugter i hvert fald som en. Fuck, mit hår sidder godt. Skal jeg lige få det til at sidde helt perfekt? Hvad smager? Ej, Søren, vi skal nok gå. Jeg må lige... Lidt gay er man vel. Bare vent dig til i aften, så. Ja. Siden tegn laver du bag kamera. Og kameraet er væk, så smider du bukserne og begynder at nulle dit røv. Så begynder du at nulle dit røv, ja, du siger godnat, fordi du gerne snart vil. Jeg sagde kun det. Nej, det er ligesom man sagde goddag. Helt vildt, Søren. Man må ikke leve i det, Anja. Det smager af øl. Skål, Søren. Her. Ej, gjorde du det? Kutter, han spyttede lige i det. Skal vi? Ej, gjorde du det? Hvad? Nu er der i hvert fald sport i. Må du drikke? Hvad? Vi hælder det lige ud af det. Nej, Søren, ja. Heller du sagde, du ikke vil have normal sport i, så gav jeg dig bare sport med Nikolajsprit i. Han er ikke nemlig lige frisk til ham, Søren. Nå. Hej, Emma. Skal I se, hvad jeg mener? Der var begyndt at komme klumper. Prøv at se her. Ej, Søren, vi skal altså bringe om og slå video nu. Nej, fordi Søren Ja, vi to her. Vi vil sige farvel. Et svært øjeblik. Nå, men I må have det godt, og så husk. Du skal nok. Husk, like, subscribe, del, ja, fuck man nu siger jeg bare. Alt det der. Vi ses. Nej, vent. Vi ses. Ja, så må du også gerne stoppe den.